Men forresten, har du ikke hørt det der? Der er folk, der er sådan piger, der er blevet væk og sådan noget. Mia på handelsskolen, hun er væk en uge. Altså, de siger noget om det. Nu er der nogen, der siger det, men der er en eller anden sindssyg mand rundt, der kidnapper folk. Ej, Julie, kan det nu passe? Man skal ikke tro på alt, hvad man hører jo. Jeg ved heller ikke, om det er rigtigt. Jeg synes bare, det lyder sindssygt, at der er en anden mand, der kører rundt og samler piger op, og så ser man bare igen. Jeg ved ikke, om det er rigtigt. Lad os nu se. Jeg skal også til dig lige, om vi snakker lidt i morgen. Ja, vi har en aftale i morgen. Ja, så vi ses. Ja, vi ses. Hej hej. Hej Julie. Nu har jeg stået her i 20 minutter, og jeg kan ikke få fat på dig. Vil du godt ringe, når du hører den her besked? Hej. Yeah!
Thank you.